Og det sidste udtryk, jeg sådan set har taget til mig, det kom til, at jeg mødte Thomas Thorhauge nede i Brusen, og så satte han mig ind i det her udtryk. Det sagde hun også i går. Og det for eksempel, hvis der kommer en med en ordentlig liter mælk, ikke også? Og så siger man, det var en ordentlig liter mælk, du har der. Så siger han, det sagde hun også i går. Så er det. Sagde hun så det, Johannes? Det var en ordentlig liter mælk. Ja, så sagde hun, det sagde hun også i går. Eller? Det var en ordentlig liter mælk. Det var måske et dårligt eksempel, men at man tager et andet eksempel, det er, at der står 2 mænd og kigger op på en kirke. Og de står der sammen, og så siger den ene til den anden, det er jo en ordentlig rummelig kirke, den der. Og så siger den anden, så siger han i hvert fald, han siger, det sagde hun også i går. Så er vittigheden ligesom, at Så er vittigheden, at hun er en rummelig kirke, eller hvad? Nej, ikke hende. Altså, det sagde hun også i går. Altså, det siger han til den anden mand. Hun. Jeg tror, jeg skal have fat i Thomas Thorhauge igen, for lige at få helt styr på. Det er i hvert fald totalt sort snak for mig, det der.